Boys and girls, det er endnu en gang blevet tid til at lave en god gammeldags draft challenge her på kanalen. Og i dag har jeg været total sindssygt opfindsom. Jeg har fundet på noget, som nogen aldrig nogensinde har lavet før. Okay, det er løgn, men det lyder fedt at sige sådan. Vi skal lave det hurtigste draft challenge i dag. Jeg skal literally bare vælge den hurtigste spiller, vi kan tage hver eneste gang. Så ja, det kan ende med at blive super godt. Det kan også ende med at gå meget skidt. Det er i hvert fald det, vi skal til at finde ud af. Fordi, som I ser her, vi hopper ind. Vi bygger en draft. Let's go. Vi skal have valgt information til at starte med. Og 4-3-3 offensiv er rimelig decent. Det er en god start i hvert fald. Det tager vi. Og så skal vi i gang med nogle spillervalg. Og her, wow. Jeg troede lige, det var Mohamed Salah, men Alex Adrini, han tager den sådan rimelig sikkert. For en meget suveræn 95 pace. Nunez, eller er det måske... Ja, det er faktisk... Wow, det er faktisk Santiago. Eller hvad hedder det? Santiago. Darwin Nunez. Der tager den. Okay. Meget, meget tæt. På den venstre kant, det er lidt ærgerligt, det er ham, vi skal gå med, kan man sige. Og så, okay, så er der jo så ingen tvivl om overhovedet, at det selvfølgelig er Adama Traoré, at vi tager literally en af de hurtigste spillere i hele verden. Hvis du skulle lave en thumbnail med sådan, altså til en hurtigste draft, så ville Adama nok være den første spiller, du tænker på at smide den thumbnail, og ham har vi så beholdet nu. Så okay, vi har simpelthen fået en 99 pace spiller. Det her er Gio Reyna fra Dortmund. Okay, vi går med ham. Så nu har vi så officielt fire forskellige ligaer. Efter de fire første spillere, så en god start. Det går fantastisk, det her. Vi har den næste. Marcus Llorente, 92 pace. Og generelt bare kort er insane. Jeg kan huske, at jeg brugte ham meget i starten af FIFA her. Vanvittigt kort. Det er så den femte forskellige liga, vi får ind. Og bliver det den... Ja. Vi får en Renato Sanchez. Så vi har faktisk seks forskellige ligaer. Hvad fanden er det for noget? Okay, og vi har den sidste spiller, vi skal have ind på startelveren. Og det er selvfølgelig keeperen. Og her er vi nødt til at kigge lidt på deres hurtighed. Og det er Ederson, det er simpelthen Ederson. Det er jo sådan faktisk med længder Ederson. Han er en utroligt habil keeper til det offensive spiller. Så selvfølgelig er han den hurtigste. Så hvor mange forskellige ligaer har vi her? Jeg gider ikke engang til, fordi så kunne jeg sidde her fra i dag til i morgen aften. Altså inden jeg havde nået at tælle alle ligaer, vi har. For der er så fucking mange af dem. Legit, what the fuck? Vi får sådan 86 Jordi Alba her. Hvilket er vildt at tænke på, at han har 86 pace. Altså han er jo lynhurtig i virkeligheden, men han er nok faldet lag på den, I guess. Men han er i hvert fald en klar opgradering. Vi kan også gøre sådan her faktisk. Ved du hvad, det kunne vi sgu egentlig godt gøre. Ja, sådan der. Og så måske bytte rundt, det ved jeg ikke, det er sådan set lidt ligegyldigt. Men vi får da i hvert fald lidt kemi op. Wow. Okay, og så, nej, vi kan ikke engang få. Oh my god, vi kan ikke engang få. Daniel Alves, han har 92 pace, men Kyle Walker har mere, han har 94. Det så vi så i hvert fald også mod Real Madrid, han har meget pace. Åh, hvad det... Fuck, det er dumt. Han har været fantastisk at få Daniel Alves. Men vi tager en Kyle Walker. Det er stadigvæk decent, for han linker faktisk op til... han linker op til Adama Traoré, men Mbappé linker selvfølgelig til Akanji. Ja, okay. Hold da kæft, der kom nogle... Wow, der er ikke én spiller her, der har under 90 i pace. Det er faktisk vanvittigt. 90, 90, 95, 90, 94. Og så er det nok den... Mbappé er måske den værste, men Antony er heller ikke særlig god. Der er altså tre klasse Premier League angriber, vi kan få her. Vitterligt en højre kant, en venstre kant og en center forward. Så skal vi simpelthen tage Antony. Hvordan... Det er altså også sådan... Det er sgu lidt trist. Det er sgu lidt trist, det må jeg indrømme. Men sådan er det. Vi har officielt kun fire spillere tilbage at vælge, og det ser... Sorry, men det ser katastrofalt ud indtil videre der, men det ser virkelig, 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 virkelig dårligt ud. Altså det hjælper i hvert fald ikke, at vi får det. Der er tre spillere nu, der kommer. Bare lige, giv os lige et eller andet decent at slutte af på en Joachim Mæhle, ved du hvad? Nej, jeg kan faktisk ikke tale det op. Det er fandme tragisk, det der. Det er fandme tragisk. To spillere igen. Please, et eller andet her, og så... Are you kidding me? Hvad er chancen, at vi får literally Team of the Year Messi og, hvad det hedder, Foot Birthday, CR7. Vi får de to valgmuligheder, som begge to er insane at få ind på holdet. Messi passer måske ikke ind, men det er 98 rated Messi. Ronaldo passer perfekt ind op foran. Og så skal vi skal tage fucking Raum. Vi skal tage Raum. Raum. Jeg har aldrig hørt om ham før. Det lyder som en tysk pølseret eller sådan noget. Oh my god, jeg har ingen ord. Hvad er det her? Well, Raum. Velkommen til holdet. Ja, vi har en spiller tilbage, og det bliver en Wilfried Zaha. Det bliver ikke engang en Wilfried Zaha. I det mindste, I guess Luis Diaz. Nej, Luis Diaz er faktisk ikke særlig god heller. Oh my god, det bliver simpelthen Luis Diaz. What is this?
hvad fuck er det her? Legit. Det her hold er jo totalt elendigt. Altså fra start til slut. Jeg sad lidt og kigger på, hvordan fanden man gør det her hold bedre. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal begynde den, bro. Ja, det bliver så 157 rating i alt. 71 kemi. Ja, nej. Vi skal have spillet en kamp i hvert fald. Vi skal bare overstå en kamp, det jeg prøver på at sige. Og vi skal måske, hvad kan vi da gøre, når vi kommer ind i kampen? Vi kan i hvert fald sætte en Nunez ind, tænker jeg. Ja, det er pretty much det. Måske en Joachim Mæle, bare lige for hyggens skyld. Skal vi ikke bare gøre det sådan? Lad os i hvert fald bare komme ind i en kamp. Lad os bare få det overstået. Og holdet vi møder har selvfølgelig 100 kemi og 88 rating. Det er rimelig decent hold, han har i hvert fald. Så, jamen altså, jeg har ærligt ingen forventninger. Vi kan kun overraske her. Ja tak, Alessandrini, han er løbet. Og var der god plads inde på midten. Vi tager bare selv, Alessandrini. Hvorfor skal han afslutte med venstre skøjten der? Hvorfor er my man så enfodet? Jeg vidste godt, han var venstrebenet, men jeg tænkte godt, han kunne køle den der frem med højrebenet. Oh my god. Vi prøver herfra udfra i stedet for. Ja, det var i hvert fald en bedre afslutning end før. Ui, vi tager det. Hvem har vi her? Adama, der skal være 1-0. Come on, man. Sikke en start, vi får her. Vi har siddet på det totalt de første 10 minutter. Her får vi også målet som gevinst for det i hvert fald. Så god start, vi får her. Ja, se, det er ikke så godt det her. Drogba kommer ind i feltet. Får ham, får ham lukket lidt af, men han får alligevel sat en rigtig, rigtig, rigtig kvalificeret afslutning af sted. Det er godt vundet det der, Adama. Hvad er det for en aflevering? Fuck, er der ikke offside der? Nej, jeg tror nemlig lige præcis ikke, jeg når at trække den. Drogba. Oh, what a save! What a save inde på stregen. Thank God for, at han skyder lavt og ja, ikke særlig hårdt, så vi faktisk bare kan glide ned og redde den der. Puh, hat er da. Så er han løbet. Alessandrini, come on. Han tager den ned. Den ligger godt nok til højre. Sidste mand, og han takler ham bare. Hvordan er der ikke frispark der? What the fuck? Fuck, det er til grin. Det ser vanvittigt godt spillet, det der. Oh my god, please. Han skal ikke score på det der. Hvad fuck laver min spiller? Jeg prøver at clear bolden, og så løber han ind foran. Og den ligger også godt, den der. Puha. Lige præcis. Perfekt timing på afleveringen også. Oj, vi får den med her igen. Nunez. Oj, god afslutning. Det var ikke så godt det der. Pisse, jeg når ikke lige at komme på tværs der. Det er faktisk ikke særlig godt det her. Drogba, god mulighed. Han er så fri indenfor. Han er så fri. Åh, så fucking scorer han med det der. Var det så klamt sådan noget der? Ikke at vi har siddet halvdelen op og kommet efter at komme foran. Det er faktisk for hvad hele jeg har spillet pisse elendigt efter at komme foran. Men at han så scorer på, ja, et kontra. Der er ikke så meget at gøre ved det selvfølgelig. Jeg forstår ikke, hvordan Thiago kan stå så fri inden foran, men sådan er det. Oh god, sørgelig det. Min modstander har skiftet Rodrigo ind. Altså, den Rodrigo. Ja, jeg tror, du kan spørge Chelsea, Sevilla. Og mens jeg siger omkring, hvad der sker, når modstanderen skifter Rodrigo ind. Ja, det er puha. Det kan godt blive voldsomt, det her. Det ligger så godt, den der. Det ligger så godt, Nunez. Are you kidding me? Så skyder han lige på keeperen. Hvor en elendig afslutning, det der. Der skal simpelthen bare være mål 10 ud af 10 gange der, mand. Vi har en ny mulighed her måske. Adama Traoré. Oh my god, en syg redning af keeperen den der omgang. Keeps. Oh my god. Okay. Ain't no way, at det faktisk lige skete. Ain't no way, at det faktisk lige skete, at Rodrigo. At det faktisk er Rodrigo. I mean, det er faktisk næsten lidt komisk. Det er faktisk næsten lidt komisk, fordi Joe skriver sig selv. Og jeg sagde det literally. Jeg sagde det literally før. Man, jeg godt spillet. Det er godt spillet lige indtil der skal skydes på mål i hvert fald. Ja, det vil være sidste mulighed i hvert fald, hvis vi skal have noget med herfra. Det skal være nu. Så skal afleveringen ligge bedre end det der i hvert fald. Åh gud, okay, den blev bare fyret af helvede til den bold. Den skulle da også prøves.
Vi sparker han bare op, det bliver sikkert fløjtet af anyway. Sikkert jeg magter i forlænget, så ja, han fløjter af der, dommeren. Og jeg må sige, det er ikke nødvendigvis, fordi det er ufortjent, men ja, jeg synes egentlig, det var en ret lige kamp, to be honest. Faktisk var det faktisk en virkelig dårlig kamp. Vi var begge to pifflandige hele den her kamp. Jeg starter så godt ud de første 10 minutter og kommer foran, og jeg svæver efter der. Det er sådan, jeg kunne ikke have tre sammenhængende afleveringer. Altså, det er sejlet efter, at jeg kom foran. Så det er også derfor, jeg siger, at det er sådan ikke nødvendigt, fordi jeg fortjener mere end det. Men min modstander var heller ikke særlig god. Men sådan er det. Vi taber 2-1 her i første runde. Det var så, altså, man kan sige, sammenligne hold med. Så er det lidt vildt. Altså, hvis det havde været fandme været vildt, hvis jeg ikke var gået videre. Hvis han ikke var gået videre. Lad os sige det sådan. Så han vinder 2-1 her. Wolverhampton, Big Up Wolves. Ja, så jeg optog muligvis den her video i fredags, inden at Wolves og Chelsea havde spillet 2-2. Jeg vil bare gerne lige hurtigt lave en lille ændring i det, jeg siger. Jeg vil faktisk bare gerne lige sige, fuck Wolves. Well, boys and girls, det var det for den her draft her. Vi taber desværre i første runde. Så. Ja, det er alt er, som det plejer, er det jeg prøver at sige. Alt er, som det plejer. Ja, det var sjovt at prøve trods alt alligevel, men vi blev eddermame også fucked i den draft. Altså, der var så mange gange, der faktisk var decent spillere, der kom op, og skulle vi tage en random spiller. Den der Raum, den gør stadig bare. Jeg kommer til at have marked omkring Raum. Men ja, sådan er det. Er der altså, der kan sige, end selvfølgelig som altid, mine damer her. Tusind mange tak, fordi er de som er alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I mere. Og vi ses.